Ligger bag ved Superbrugsen, der ligger der en klub. Ja, så bag ved der ligger nogle højhus. Ja, det kan godt være, det er også. På vej op mod Mørkhavnsfodboldbanen. Jeg skal køre ind lige efter, jeg kører forbi den der udendørs fodboldbane. Det er den klub der. Så skal jeg op til venstre. Der er første vej. Ja. Den bør jeg se. Ja. Dem vandt den. Så længe er du stakker ikke gør noget, så kommer det jo om bare. Hvor kan vi ikke få den bare? Nu ovenligt, så kommer det.